Hele huset sover, og du har ventet på det her hele dagen, uden helt at ville indrømme det for dig selv. Og nu sidder du på køkkengulvet med ryggen mod skabslågen, og du spiser hurtigt. Ikke fordi det smager af noget særligt længere, men fordi en del af dig vil have det her overstået, før nogen opdager dig. Og bagefter samler du emballagen sammen og lægger den nederst i skraldespanden, godt gemt under noget andet, så ingen ser det. For så er det jo aldrig rigtig sket. Hvis det her lyder som noget, du kan genkende, så er det her den episode, du har brug for at høre. For der er en grund til, at det her det sker. Og det har intet med din viljestyrke at gøre. Velkommen til Slutfred med mad og madro og kropsro. Her finder du vejen fra madstress og kontrol til et liv med madro. Jeg er din vært, Amanda Louise. I dag der taler jeg om det, de færreste tør sige højt. Den mad, du kun spiser, når ingen ser dig. Måske genkender du følelsen af at spise helt normalt foran andre, og så være en helt anden, når du er alene. Hvis du gør, så vil jeg have dig til at vide, at du er havnet det helt rigtige sted. Og at det her det ikke er et tegn på, at du er ødelagt. Det er et symptom, som jeg har set hos utallige kvinder og hos mig selv. I dagens episode der får du 2 ting. Nummer 1, du får forståelsen af, hvorfor hemmelig spisning opstår, og hvad den faktisk forsøger at give dig. Og nummer 2, du får dit første skridt ud af skammen og hemmeligheden. Og husk at lytte med hele vejen, for i slutningen af episoden, der fortæller jeg dig, hvordan du begynder at ændre dit forhold til maden, så du også kan slippe bekymringerne om mad. Måske kender du den her situation. Du sidder i bilen på den tomme parkeringsplads bag butikken. Motoren er slukket, og du skulle egentlig bare handle ind, og alligevel sidder du her nu med posen i skødet og spiser, imens ingen ser dig. Og det er det, der er hele pointen. Når det, du har købt er væk, kører du hjem og siger, at du alligevel ikke rigtig er sulten til aftensmad. Eller måske har du prøvet at sidde til middag med veninderne, hvor du tager en lille portion. Du deler en dessert. Du siger nej tak til mere. Du gør alt det rigtige, og de ser en kvinde, der har styr på det. Men da du kommer hjem, står du i dit halvmørke køkken, og så begynder det. Den rigtige sult tager over. Den du holdt væk, den ingen andre får lov til at se. Og et sted indeni, så tænker du, at hvis andre mennesker vidste det her, så ville de aldrig se mig på samme måde igen. Du tænker måske, at du er den eneste, der gør det her. Men det er du ikke. Der sidder hundredvis af andre kvinder lige nu, mens du lytter, der har gjort præcis det samme. Og det her, det er ikke et selvdisciplin svigt. Det er ikke et tegn på svaghed. Det er et mønster. Og et mønster har en mekanik. Og når vi forstår mekanikken, kan vi bryde mønstret. Der er noget, jeg ikke plejer at sige højt, men som jeg har tænkt mig at sige til dig nu. For i mere end 10 år, der havde jeg 2 versioner af mig selv, når det kom til mad. Jeg havde den version, som alle andre så, og så den, ingen fik lov til at se. For udadtil, der var jeg kvinden, der havde styr på det. Jeg stod på en scene i bikini fitness, og folk spurgte mig om råd, og jeg levede faktisk af at hjælpe andre mennesker med at spise sundere. Kontrol, det var noget, jeg var god til. Det var nærmest det, jeg var kendt for. Men der var noget, jeg ikke fortalte nogen. Det, jeg lærte dengang, jeg gemte emballage i bunden af skraldespanden, det var, hvor ensomt et dobbeltliv kan være. For det var det, jeg gjorde. Jeg kunne gå ud og købe store mængder af slik, chips, brød, smør, kage og spise det alene, når ingen kunne se mig. Og bagefter, når jeg var færdig, så samlede jeg alt papiret sammen, alle resterne sammen, og gemte det enten i bunden af skraldespanden, eller jeg smed det ud, sådan så min roommate ikke skulle opdage det. Og hver gang det skete, så mærkede jeg den der skam, der var så tung, og som fyldte hele min krop. Og jeg fortalte ikke det her til nogen. For hvordan forklarer man, at hende med det mest kontrollerede forhold til mad, også var hende, der mistede al selvkontrol, så snart hun var alene?
Den største fejl, jeg lavede dengang, det var at tro, at løsningen på det her, det var mere af det samme. Men jeg strammede kontrollen. Jeg lavede mere strikse planer. Jeg gav mig selv mindre frihed i forhold til mad. Mere kontrol. For jeg var overbevist om, at hvis jeg bare var disciplineret nok, så ville mit hemmelige dobbeltliv forsvinde af sig selv. Og et sted indeni, så sagde en lille stemme hele tiden, at det måtte være det, der var løsningen. Jeg følte ikke, jeg prøvede hårdt nok, når jeg havde de her overspisningsepisoder. Og hvis alle andre kunne finde ud af det, så måtte der jo bare være noget galt med mig. Og det tog mig flere år at forstå, at jeg faktisk havde vendt det hele på hovedet. For kontrollen var ikke løsningen på den her hemmelige overspisning. Kontrollen var årsagen. Og jo hårdere jeg holdt igen i løbet af dagen og foran andre, jo større blev mine cravings og mine overspisninger, når jeg endelig var alene. Og skammen bagefter fik mig så til at stramme grebet endnu hårdere. Og hele den her oplevelse, den lærte mig, det bærer jeg stadig med mig den dag i dag. Det var først, da jeg turde sige det højt, at noget inden i mig begyndte at skifte. Ikke fordi problemet som sådan forsvandt med det samme, men fordi den her skam for første gang fik selskab. Og det jeg ved i dag, det er, at hemmelig spisning trives i tavshed. Den vokser i det mørke, og den begynder at skrumpe i det øjeblik, den bliver set af nogen, der ikke dømmer dig. Også hvis den nogen bare er dig selv. For at slippe ud af mønstret, så skal du først kunne se det udefra. Så lad mig vise dig det mønster, hemmeligheden, den lever i. Hvis du har hørt mig tale om overspisning før, så kender du allerede overspisningscirklen. Kontrol, cravings, der vokser sig større, kontroltab, overspisning, og så det 4. trin, skammen. Og så forfra igen. Og i dag, der zoomer vi altså ind på det her 4. trin, skammen. For hos rigtig mange bliver skammen ikke bare siddende. Den vokser over tid, og den begynder at lukke sig om noget større. Og det er det, vi skal se på i dag. Det skammen lukker sig om, det kalder jeg for dobbeltlivet. Det er et lag af en adfærd inde i skammen. 2 versioner af dig, når det kommer til mad. Der er den version, som alle andre ser, og så er der den version, ingen får lov til at se. Og lad mig vise dig, hvordan dobbeltlivet det ser ud, når først det har sat sig fast. Først så er der altså den offentlige version af dig. Så den du er foran andre. Foran andre, der spiser du efter reglerne. Du tager en lille portion. Du siger høfligt nej tak. Du deler desserten med de andre. Det ser ud som overskud, men indeni er det anstrengende. Du holder igen på noget, din krop den faktisk beder om. Et eksempel kan være, at du til frokosten tager en salat, selvom du egentlig er rigtig sulten. Og efter 1 time eller 2, så kan du ikke koncentrere dig om andet end at komme hjem, så du kan få lov til at overspise i fred og ro. Og når ingen ser dig, så slipper du kontrollen. Det, du holdt igen på foran alle de andre, vender tilbage med renter. Og det føles ikke som et frit valg. Det føles som noget, der tager over. Noget, du har brug for at gøre. Et eksempel, det er, at børnene de er lagt i seng, og huset er stille, og du sidder foran fjernsynet, mens du spiser det ene, som bliver til det næste, næsten helt uden, at du bemærker det. Det er som at være i en trance. Og da alt er blevet spist, og mætheden den kommer, så kommer skammen. Du tager emballagen og gemmer den væk nederst i skraldespanden. Og du fortæller det aldrig til nogen. Skammen får selskab af hemmeligheden, og sammen bliver de tungere at bære. Og fordi skammen siger, at du jo bare må stramme op i morgen for at kompensere, så sender den dig direkte tilbage til overspisningscirklens trin 1, kontrol. Og sådan holder dobbeltlivet hele tiden din overspisningscirkel kørende indefra. Hver runde rundt gør hemmeligheden lidt større og skammen lidt tungere. Og du bruger enormt meget energi på at holde den her facade, og jo mere du skjuler, jo mere alene føler du dig med det. Og det er ikke maden, der er problemet her. Det er i virkeligheden den ensomhed, som det her dobbeltliv det skaber. Du lever ikke et dobbeltliv med maden, fordi du er ødelagt. Du gør det, fordi du har lært, at kontrol er prisen for at være accepteret.
Og nu har du fået en forståelse for, hvordan dobbeltlivet det lever inde i skammen. Og det næste spørgsmål er, hvorfor bliver vi så ved? Og det er det, vi skal se på nu. Og du kan starte med at tænke over det her et øjeblik. Hvad nu hvis det, du gør for at slippe af med skammen, er præcis det, der holder skammen i live? Når du holder det, du spiser hemmeligt, så sker der 3 ting. Nummer 1, det er det fysiologiske. For når du holder igen foran andre og spiser mindre end din krop den beder om, så bliver der opbygget et behov for mere energi, som leder til cravings. Og det kræver energi at modstå de cravings. Og når du endelig er alene, kan det være svært ikke at give efter. Nummer 2 er rent psykologisk. Skam kan ikke leve i åbenhed. Skam lever af tavshed. Hver gang du gemmer det, du har spist væk, fortæller du dig selv, at det er for slemt til at blive set. Og den besked til dig selv gør skammen større, ikke mindre. Og nummer 3, dine relationer. For hemmeligheder, de bygger en mur imellem dig og de mennesker, der elsker dig. Og jo mere alene du føler dig med det, du går rundt med, jo mere søger du trøst det eneste sted, hvor ingen kan se dig, i den hemmelige spisning. Men hvordan bryder du et mønster, der lever af tavshed, uden at skulle fortælle hele verden, hvad der foregår? Det tager jeg dig igennem i mit gratis webinar. Der får du hele mekanikken bag aftens overspisning og de første konkrete skridt ud af skammen. Webinaret det er et trygt rum, hvor du ikke behøver at dele det her med nogen endnu, samtidig med at du får hjælp og støtte til at forstå dig selv bedre. Og det jeg vil bede dig om nu, det er ikke at lave alting om i morgen. Faktisk nærmest det modsatte. For jeg vil bede dig om ikke at ændre noget endnu. Det her dobbeltliv, det brydes ikke ved at presse dig selv hårdere. Der er en grund til det er der. Og hvis du spiser i smug i aften eller i morgen, så er det altså ikke en fiasko. Det er data. Læg mærke til, hvordan den her overspisningscirkel den kører. Og husk dig selv på, at du ikke har fejlet. Du er fanget i et mønster, som du ikke selv har opfundet, og der er en vej ud. Her er der 3 små skridt, du kan starte med at tage. Nummer 1. Læg mærke til, hvornår den her hemmeligholdelse den begynder. For det første skridt er ikke at stoppe noget. Det er at se det. Så læg mærke til det øjeblik, hvor du begynder at skjule det, du spiser. Ikke for at dømme dig selv, men for at forstå dig selv. Du kan fx spørge dig selv, hvor du var henne, og hvad der skete lige inden. Bare det at bemærke det, det er nok lige nu. Og skridt 2, det er at sige en neutral sætning til dig selv, i stedet for at dømme. Så næste gang skammen den melder sig efter en overspisning, så prøv at møde den med en neutral sætning, i stedet for den her vante dom over dig selv. Noget i retning af, det her det er et mønster, ikke en fejl i mig. Du behøver ikke at tro på det, du siger fuldt ud endnu. Du skal bare begynde at sige det til dig selv igen og igen. For vores tanker og ord, de ændrer altså, hvor meget skammen den får lov at fylde. Og skridt nummer 3, det er at overveje at lukke et menneske ind. For hvis du på et tidspunkt føler dig klar, så overvej at dele det her med en person, du føler, du kan stole på. Og du behøver ikke at starte med at give dem hele historien. Bare start med en lille bid. Og det var det, jeg gjorde, og som begyndte at ændre noget for mig. For når du har en person, du stoler på, som du kan dele den her skam med, så er den ikke lige så tung. Og hvis du har brug for et sted, som ikke er en af dine nære relationer, så er du velkommen til at kontakte mig for individuel overspisningscoaching. Du finder linket til mit forløb Madro og Kropsro i episodens show notes. Eller du kan række ud til Sumenta, som tilbyder gratis og fortrolig rådgivning om spiseforstyrrelser. Du finder dem på spiseforstyrrelser.dk. Og husk så, du har ikke fejlet. Du er fanget i et mønster, der er designet til at holde dig i den her følelse af skam og tavshed. Bare det, at du lytter til episoden her lige nu, er dit første skridt ud af dobbeltlivet. Hvis den her episode ramte noget i dig, og du sidder med spørgsmålet, jamen okay, hvordan slipper jeg så ud af det her? Så har jeg som sagt lavet et gratis webinar, der dykker dybere ind i overspisningscirklen og skammen. Dybere end jeg kan nå her i en podcast episode. Det webinar, det hedder Derfor overspiser du om aftenen, og sådan stopper du overspisningscirklen. Og her får du altså hele mekanikken bag de her overspisninger, og det første konkrete skridt ud af mønstret.
Du kan se det, når det passer dig, og du finder det på linket i show notes. Det er gratis, og det er det første, jeg vil anbefale dig at gøre, hvis det, vi har talt om her i dag, det resonerede med dig. Tak fordi du lyttede med. Hvis du kender bare en anden, der har brug for at høre det her, så send hende meget gerne et link til episoden. Og hvis du vil hjælpe mig med at nå ud til flere, så må du meget gerne give podcasten 5 stjerner i din podcast-app. Det betyder mere, end du aner. Vi høres ved i næste uge.